Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en ny serie her på min kanal. Denne serie kommer til at omhandle mig, som bor i et fredeligt lille hus herude i nowhere. Og ja, jeg er altså helt alene. Det kommer til at være super hyggeligt, og vi skal ikke lave en skid, så det bliver fucking underholdende for både jer seere, og så også selvfølgelig mig selv. lad os komme videre over til noget, som jeg gerne lige vil vise jer, inden vi sådan rigtig begynder den her serie. Så det er lige herovre. Bank, bank. Er der nogen hjemme? To sekunder. Hallo? Hej, du er arresteret. Hvad? Hvorfor er du det? Du har for nylig nakket et firemandsteam i survival games på Ever PvP, og vi mistænker dig for hack. Du er dermed arresteret, og du skal følge med mig nu, ellers skal der slemme ting, unge mand. Men jeg har ikke gjort noget. Jo, men så bruger vi de hårde metoder. Nej. Godmorgen. Hvor er jeg henne? Du er der, hvor du hører hjemme, din hacker. Oh god, er jeg i fængsel? Hvor længe skal jeg være her? Resten af dit liv. Men det er jo fucking lang tid. Jeg kan jo ikke være her resten af mit liv sammen med det her skelet her. Ja, det er lang tid. Hvorfor lyder du så ond hele tiden? Fordi jeg kan. Jeg er godt nok træt. Jeg tror bare, jeg lægger mig til at sove igen. God, jeg kan ikke bare blive hen for evigt. Der er ingenting at lave overhovedet. Hvor er alle de andre fanger også henne? Er jeg bare den eneste, eller hvad skal der ske, altså? God dang it. Hvad har han for livstid? Det kan jeg sgu da ikke. Der er ikke en skid at lave, og jeg bliver jo helt ensom. Jeg kan jo kun snakke med det her skelethoved. Og det svarer mig ikke tilbage. Jeg bliver nødt til at finde en vej ud. Og der kommer jeg sgu nok ikke ud. Hvad hvis vi prøver at flytte de her senge her? Det kan være, der er noget under dem. Der er sådan en her. Den fører længere ned. Skal vi... Der ser godt nok ud til at være langt ned der. Tør vi hoppe derned? De gør det. Hellere det, end at sidde her resten af mit liv. Haha. What? Hvordan overlevede jeg det der? Det forstår jeg virkelig ikke, det her. Hvor er jeg henne? Den er jo meget mindre, den her celle. What the fuck? Jeg skulle aldrig nogensinde have hoppet herned. Eller skulle jeg? Jeg kan komme ud. Okay. Ja. Så. Hvad har vi her? Vi har... Jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge det til. Ej, noget mad. Ej, hvor lækkert. Ej, lige hvad man trængte til. Nå. Men hvad gør vi her? Hvad gør vi nu? Vi bliver nødt til at finde ud af noget mere. Og når vi skal finde ud af lidt mere, så bliver vi nødt til at være beskyttet. Okay. Okay, det ser meget creepy ud, det her. Jeg er ikke alene. Okay, jeg er ikke alene. Jeg er ikke alene. Der er andre. Kommer han herop? Jeg tror, det er en eller anden, som er blevet sindssyg. Han hopper bare rundt. Okay, han har også en celle. Okay. Er der noget system? Vi er i 10. Oj. Han du slet ikke mærke til mig. Det er jo som om det bare er robotter, der vader rundt herinde og bare arbejder. Nej. Vi bliver nødt til at gemme livet. Nej. Vi skal gemme livet. Vi bliver nødt til at løbe op igen. Nej. Åh, oh, nej.
Hvad skal vi dog gøre? Hvad skal vi dog gøre? Og det var ikke der. Er det her? Det er herinde. Jeg har ikke engang været her en hel dag, og jeg har allerede dræbt en person. Der kommer en hernede. Vi bliver nødt til at gemme det herinde. Vi kan ikke gøre andet. Så må vi lige vente lidt, før vi går ud igen. Hvad gør vi? Vi bliver nødt til at komme videre. Vi kan ikke bare stå her og græde over hjørnet, altså. Nu har jeg stået her og grædet i flere timer. Jeg kan ikke komme over, at jeg har dræbt en person. En person inde i fængslet. Brød. Weed. Brød og weed. Okay. Og vi kan plante noget mere. Skal vi gøre det? Det tror jeg, vi gør. Vi skal også have noget vand. Vi kan stille der. Crafting table. Har vi nogen ovne? Ja, vi har to. Ej, hvor dejligt. Dem kan vi stille her. Men vi kan jo ikke plante weed her. Så vil de jo kunne se det igennem vinduerne. Hvis der nu kommer en vagt eller noget, så er vi jo færdige. Hvad gør vi så? Kan vi ikke stille en dør her? Så kan de måske ikke se igennem. Det er ret smart. Okay. Så. Har vi ikke en... Jo, vi har sådan en her. Jeg håber bare ikke, de kan se igennem. Sådan. Det er godt nok ikke meget plads, vi har. Hvad skal vi gøre? Vi skal nok ikke løbe rundt med det her i hånden. Jeg tror, at vi må løbe ud. Endnu en gang. Og så må vi... Der er nogen hernede. Er de venner? Det ved jeg ikke. Men vi skal i hvert fald være hurtige. Og jeg kender overhovedet ikke, hvor det er, eller hvor vi er henne lige nu. Men jeg tror, at vi skal op ad den trappe, der var der. Oj. Der er en med svær. Der er en med svær. De nakker hinanden. Jeg bliver nødt til at hjælpe. Jeg bliver nødt til at hjælpe ham. Det kan han ikke være bekendt. Okay, han flygter. Vi bliver nødt til... Nej, vi skal ikke hjælpe ham. Vi skal bare i sikkerhed. Vi kan ikke stole på nogen herinde. Vi skal bare væk. Åh, der kommer en. Der kommer en. Okay. Okay. Åh, der er vagter her. Ej, hvor dejligt. Så kan de ikke nakke os. Phew. Okay. Så. Hvor er vi henne? Jeg tror, vi er i en slags shop. Vi kan i hvert fald købe mere mad her. Så det skal vi lige have gjort, fordi vi har ikke særlig meget. Dejligt. Okay. Hvad kan vi sælge her? Kul, jern. Wow. Okay. Kul og jern og sten. Det fik vi jo fra ham der, men vi har glemt at tage det med. Ham der, han står bare med et sværd fremme. Må han godt det for vagterne? De løber bare rundt. Det er som om, de også er hjernevaskede. Hvad gør vi? Vi skal ned og hente vores... Vi bliver nødt til at finde ud af, hvor vi kan sælge vores brød. Jeg har hørt, det skulle være meget værd herinde i fængslerne. Hvad gør vagterne overhovedet? De kigger overhovedet ikke. Folk, de slår bare på hinanden og alt muligt. Hvorfor dog det? Jeg forstår dem ikke. Tør vi at løbe ud? Det bliver vi nødt til. Okay, vi løber. Kommer de efter os? Ja, det gør de. Vi bliver nødt til bare at være hurtige.
Vi løber ned til vores celler, og så skal vi have vores brød med, og så skal vi finde ud af, hvor vi kan sælge det henne. Okay, de kommer altså efter os, dem her. Vi skal bare skynde os op i vores celle. Ja, han er lige hælende på os. Er han ikke? Jo. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okay. Vi klarede den. Vi klarede den. Men jeg har hørt, at brød, det skulle være rigtig, rigtig mange penge værd herinde. Men vi skal lige finde ud af, hvor vi kan sælge det. Så ja. Hvor man vi kan sælge det. Det finder vi ud af i næste afsnit. Da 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 dum.